Ka-ching. Jeg sidder her sammen med Anders Billberg, aka Betty Bitch Lab. Vi skal snakke om alt muligt. Vi skal snakke om drag, vi skal snakke om kunst, vi skal snakke om repræsentation og diversitet. Og samtidig har vi inviteret Jonas ind, som skal transformere mig ind til en drag. Ind til en drag? Det kan man vel godt sige. Jeg er enormt nysgerrig på det her, om hvad drag egentlig er, fordi nu kender jeg dig både som en skidegod skuespiller og musical performer, men du har jo også et, jeg ved ikke om man kan kalde det altså ego, men du har jo også en rolle som Betty Bitch Lab, hvor du optræder som dragkunstner. Ja. Og er det i virkeligheden også er det en del af dig? Man kan sige, drag er jo, det kan jo betyde alt muligt. Ja. Fordi det er jo ikke, der er jo ikke en opskrift på, det skal være, du skal ligne en eller anden vild kvindefigur eller andet. Det er jo basically, som jeg ser det i hvert fald, er det mere den her transformering ind til noget, du ikke normalt er. Eller en oppustet, en forstørret udgave af, hvad end det er, du ligesom går efter. Ja. Det har også været en måde for mange mennesker at opdage deres egen kønsidentitet og sådan noget. Og så er der nogen, der bruger det i går så en bare for underholdning. Altså det kan alt, vil jeg sige. Ikke for at ligesom glorificere det. Nej. Men det er meget mere sådan en boks uden regler. Ja. Det er en boks uden regler. Det kan jeg faktisk enormt godt lide. Ja. Nu er det i går så bare en del af mig. Ja. Da jeg startede ud, havde det mere karakter af at være netop sådan et alter ego, ikke? Jamen, så gør jeg det her noget helt andet. Og så med tiden har jeg så fundet ud af, at jamen, det er jo bare en del af mig selv, der får mere plads, plejer jeg ligesom at sige. Ja. Den her lidt mere feminine, lidt mere sassy måske side, men egentlig synes jeg mere, det er hvad publikum eller hvad seeren ser. Hvad fuck sker der her, mand? Du bliver lige strammet lidt op. Jeg er klar til et lille facelift. Ja. Nå, undskyld. Helt skræmt. Ja, jeg tror, efterhånden har jeg fundet ud af, at det er nærmest, jeg synes, den er todelt. Der er det, folk ser, det publikum ser, eller seeren ser. Hvor nogle gange behøver jeg egentlig ikke gøre noget som helst, eller føle noget som helst. Og så bare i det, at jeg har et eller andet vildt visuelt udtryk, så får folk allerede en eller anden reaktion. Men så er der også en anden side, hvor det nærmest er en maske. Altså maskearbejde, skuespilteknik, ikke? Ja. Gasolin faktisk, teaterkoncert Gasolin, brugte jeg det meget mere på den måde. At jeg virkelig kiggede i spejlet og dykkede ind i den her, hvordan kunne jeg bruge den her maske til at skabe en rigtig karakter, som ikke bare var Anders i drag. Jeg kunne godt tænke mig at spørge mere ind til dig og din oplevelse med det i virkeligheden, hvis det er okay. Ja da. Jeg ved ikke, om Betty Bitch Lab var en, der bare sprang ud af dig, eller om du havde mødt drag på en måde, et eller andet tidspunkt i dit liv. Jamen, jeg ved specifikt, hvorfor jeg startede, kan man sige. Efter jeg var ligesom uddannet fra scenekunstskolen, så flyttede jeg til Tyskland og var i 2 år, hvor jeg arbejdede hovedsageligt som sanger. Og efter de 2 år kom jeg så tilbage til København, og så oplevede jeg ligesom, at jeg havde intet netværk. Nej. Men jeg havde ligesom den her kreative lyst. Altså, jeg var bare sådan, så må jeg finde på noget selv. Og så hun var fantastisk, sådan over 2 meter høj og havde lige så stort hår. Og hun var helt alene på den her scene på Rådhuspladsen foran, jeg ved ikke mange der er 10.000 mennesker måske. Og publikum var bare fuldstændig lagt ned. Og der kan jeg huske, at tænkte jeg, at det var genialt. Og så fik jeg egentlig ideen der til ligesom at gå lidt den vej. Fordi jeg tænkte, at det havde jeg ikke set nogen kunne i Danmark. Og jeg kunne se, at alle de ting, hun kunne, var for mig. Det var teaterteknik, ikke? At vide, hvor man har sit publikum. Og kunne bruge sin stemme til ligesom at få 10.000 vis af mennesker med sig. Det er jo teknik. Så lavede jeg ligesom det her alter ego, Betty Bitch Lab. Bare fordi jeg synes, det lød godt. Betty Bitch Lab. Det rullede hen over tungen. Ja. Og i starten var jeg meget sådan insisterende på, at det var et karrieremove.
og ligesom var meget verbal omkring det. Jeg fortalte ligesom folk på at høre, at det handler om, at jeg er ambitiøs, og jeg tror, der er et marked her. Men når jeg ser tilbage nu, var det helt sikkert et forsvar også, fordi selvom jeg var sprunget ud på det tidspunkt, når jeg tænker tilbage på min tid på Scenekunstskolen, så var det for mig meget præget af den her indstilling med, at jamen, jeg er homoseksuel, men det kan du ikke se, men jeg vil have dig til at se det. Okay. Så selvom det ikke er så forfærdeligt mange år siden, jeg er uddannet, har jeg haft undervisere, og også sidenhen instruktører, som direkte har sagt sådan, ej, kunne du være lidt mindre homoseksuel, dit udtryk. Lidt mindre bøsset, har jeg haft en instruktør, der har sagt. Så jeg vil ikke sige, at det er et stort traume, men det definerer meget. Altså som en ung skuespiller, der gerne vil være dygtig, ikke? Ja. Så lytter man jo til sådan noget og tænker, okay, jamen så væk med det. Men det bliver jo en del af lingoet. Altså i virkeligheden er det jo, rømmer du så direkte ind i, og jeg synes jo, det er frygteligt, det kun er få år siden, altså at det ikke er så lang tid siden, at det har været, og måske i virkeligheden stadigvæk er en måde, man taler til hinanden på. Det er en aha-oplevelse, at du fortæller det der, fordi jeg synes jo, du er garanteret ikke den eneste, der har oplevet det, men i virkeligheden er det jo en måde også at sige, at man laver kunst, men den, der laver kunsten, siger, at du må faktisk ikke være den, du er. Man vil jo gerne stå ved sig selv. Ja. Men man vil ikke lade det gå ud over en mulig karriere. Jeg vil gerne være flamboyant og gå i navletrøjer og pierce mig over det hele, eller whatever, dengang jeg gik i skole. Men jeg vil også gerne være en, de tænker på, hvis de skal caste Richard den 3. eller sådan noget, ikke? Ja. Jeg siger ikke nødvendigvis, at jeg har en holdning til det, men det er jo sådan, at jeg føler, at folk bliver castet ud fra teaterdirektøren eller instruktørens fantasi. Så hvis de ikke lige tænker, at vi skal have et helt vildt queer udtryk i den her Shakespeare-forskning, så vil de måske ikke nødvendigvis tænke på mig. Så jeg forstår godt, at man, hvis man stadigvæk læner sig ind i og præsenterer sig selv lidt mere konform, eller ren, kan jeg huske, jeg havde sådan en dramalærer, der sagde, hvis du fremstår lidt mere rent, så tror jeg, du får flere muligheder. Så jeg synes jo ikke, hvordan jeg præsenterer mig i privaten, burde have noget at gøre med, hvordan jeg spiller. At man ønsker et specielt udtryk for en rolle, har jeg egentlig fuld forståelse for. Jeg tror, det er den her med, at man går ud fra, en person spiller på en specifik måde, fordi de fremstår på en specifik måde i privaten. Ja. Jeg er enormt lykkelig for, at jeg fandt drag her i København, fordi det var virkelig, virkelig med til, at jeg lærte en side af mig selv at kende. Altså det har været så skelsættende. For alt det, jeg lærte i skolen, og var værktøjer. Men min selvopfattelse og min opfattelse af, hvad det vil sige at virkelig være sig selv, og tilbyde sig selv, var forskruet. Så da jeg fandt drag, og ligesom var i det, i nu efterhånden mange år, ikke, lærte jeg ligesom efterhånden, hvad det vil sige at virkelig være sig selv, for at være helt ærlig. Og det er ikke fordi, alle skal finde drag for at finde det, men det var det, jeg havde brug for. At finde ud af, hey, jeg er også det her. Ja. Jeg er også Anders, og jeg er også seriøs, og jeg er også alle mulige ting, men jeg er altså også sjov og ballade, fest og farver, og en kvinde nærmest. Jeg har det fint med at være han-ham. Så der er ikke noget der, men det er klart, at Betty er jo en kvinde, er min kvindelige side. Så det her med at embrace den, var alfa og omega for mig, for at kunne stille mig ordentligt til rådighed i et teaterarbejdsrum. Og jeg tror, hvis jeg ikke havde startet på min drag, så ved jeg ikke, om jeg nogensinde kunne have fundet mit potentiale ordentligt frem. Altså i virkeligheden er du så også på en måde lidt splittet, fordi du har både en politisk bevidsthed, altså du har en fællesskabsbevidsthed, men du har jo også dine egne ambitioner og din egen bevidsthed, og det er jo to forskellige ting. Og det tænker jeg nogle gange også godt kan skabe sådan en, jeg har det egentlig meget rart her, men jeg kunne godt tænke mig, det var anderledes. Ja, jeg tror, jeg er som også meget lykkelig et stærkt ord, men egentlig, jeg prøver at minde mig om, hvor privilegeret jeg er, at jeg ligesom har begge lejre. Altså hvis du taler om mere politisk bevidsthed, og så min karriere-ting, fordi jeg føler faktisk at have det her drag alter ego, og have en autentisk adgang til queer-miljøet i København, fodrer mig sindssygt meget som skuespiller.
og den anden vej også. Hvor jeg virkelig føler, at jeg kan tage mine skuespilleregenskaber med over og levere noget på queer-scenen eller i den del af verden, som kan noget lidt andet. Fordi jeg infuser det med noget, der oftest er kun set på store scener, eller mindre scener, eller sådan noget. Hvor omvendt tager jeg også noget af den her queer-scene, som er meget en subkultur, ikke? Og tager med over i teaterverdenen, som jo stadig godt kan være rimelig elitær, ikke? Jo. Så altså, jeg ser det virkelig som faktisk en styrke, kreativt i hvert fald, at jeg kan svinge mellem dem. Jeg ved ikke, om det giver noget mening. Jamen, det gør det big time. Nu har jeg jo været med i rigtig mange år. Jeg oplever alt det, der sker, nemlig det, du beskriver som med queer-scenen, og nu, at det er jo noget, der begynder at myldre ind nu. Det er noget, man kan tale om på en anden måde, meget mere afslappet med skuldrene nede, end da jeg begyndte. Ja. Altså, hvordan bidrager det til scenekunsten? Kan du mærke, at der sker en udvikling, eller en form for at være mindre berøringsangst over for de her queer-ting? Jeg kan helt sikkert mærke en forskel på de her 10 år siden, jeg kom ud. Repræsentationen på scenen, ikke? Det er jo det, vi i bund og grund leder efter som skuespiller, ikke? At man kan spejle sig selv i dem, der er der. Og den her samtale med, jamen, kan alle egentlig spejle sig i scenekunst, som det er i dag? De samtaler kan jeg slet ikke huske, at vi havde, bare for 10 år siden. Så på den måde er der jo sket vanvittigt meget. Og jeg kan jo se forskninger, der bliver produceret nu, som tager nogle tematikker op, homoseksualitet eller kønsidentitet og sådan noget, som slet ikke, føler jeg, fandtes dengang. Det var i hvert fald ikke noget, jeg var opmærksom på. Jeg kan sagtens se behovet for at få lavet nogle forestillinger og noget scenekunst, som for eksempel præsenterer alle typer af kønsidentitet og alle typer levet liv. Også de her lidt grimmere sider, der kan være for eksempel ved at være en homoseksuel mand, eller det her med de traumer, der ligesom kan være med til at definere en som menneske, og få dem sat på en scene, uden at det skal være for at provokere. At det er ligesom bare for at vise, hey, det kan også være sådan her. Så kunne man jo håbe, at om 30 år, så er det meget mere sådan en fri gryde af elementer, man kan kaste i sine forestillinger. Så man ikke behøver at tale om, at vi skal også huske at have diversitet og inklusion med. Men omvendt er det også som, vi skal, så er selvfølgen måske heller ikke, at det er en heteronormativ historie. Jeg synes, vi lever i en opbrudstid. Jeg synes, vi lever i en tid, hvor vi snakker om lige præcis de her ting, om repræsentation og diversitet. Hvordan tænker du egentlig repræsentation? Hvordan tænker du diversitet? Altså, hvordan skal vi tale om det? Hvordan skal vi være i det? Repræsentation er jo blevet et mærkeligt varmt emne. Altså, jeg elsker, at vi taler om det, men det, jeg ikke kan forstå, det er, når det bliver modstand. Bare for modstands skyld. Når man skal diskutere sådan nogle ting her, så skal man diskutere det ud fra logik og ikke ud fra følelser. Så for eksempel det synes jeg er interessant. Den her diskussion med for eksempel Reumert-prisen. Jeg har ikke svaret på, om jeg synes, det er genialt, at det er kønsneutralt, eller om jeg synes, det går ud over de kvindelige skuespillere, fordi der i forvejen er færre roller. Men jeg kan ikke bruge min tid på at diskutere noget, hvor der ikke er en endegyldig sandhed med nogen, der føler, at de har en endegyldig sandhed. Og jeg siger ikke, at det er den rigtige måde at gøre det på, det er bare sådan, jeg har det. Der var på et tidspunkt, hvor jeg er ikke helt sikker på, om det var det, du grinede af, men du havde puder i hele ansigtet. Ja, det så bare sådan, jo, nogle gange, fordi jeg sidder bare og taler med det, nogle gange går lige op med mig, hvor skørt du ser ud nogle gange. Ja, der er nogle gange, hvor du sidder meget seriøs, men du ligner det æg, eller sådan noget, fordi det er bare sådan helt hvid i ansigtet. Når jeg bliver ringet op af journalister, er det som regel mest fordi, at nu har der været nogen, at der har været sure over, at der er nogle scener, der skal spille blinde, eller du ved, man har puttet en af vores medlemmer i en fatsuit, fordi at vedkommende skal spille tyk, eller du ved, den der diskussion om, hvem må egentlig spille hvad og hvornår. Der er et dilemma der, som jeg er super nysgerrig på at høre, hvad det i virkeligheden sætter i gang hos dig. For mig handler det om respekt mest af alt. Så hvis vi tager eksemplet med et fatsuit for eksempel, så tror jeg ikke, jeg har en holdning, der hedder, det må man, eller det må man ikke, eller det skal man, eller det skal man ikke. Lige præcis i teater
synes jeg, at det er ligesom værket, der kommer først. Og så kan man sige, hvad skal der til for at løse værket? Ja. Altså respekt i udtrykket i virkeligheden. Ja. Ja. Fordi jeg elsker jo at provokere med teater, men man må lige tænke, altså hvorfor og hvad er det, man provokerer? Ikke? Hvis det bare er, fordi man ved, det er en betændt situation at tale om køn eller tale om vægt, så derfor skal vi have det med, så synes jeg, det er rygende irrelevant. Men hvis det har en reel funktion, og man har argument for, hvorfor er det her det rigtige kreative valg, så har jeg jo sådan, så skal du bare give den gas, så skal man bare være klar til at kunne stå for mål, ikke? Ja. Så den er med på. Men når du så bliver påduttet, at du som kunstner, hvad skal man sige, hvad du skal portrættere, så synes jeg, så oplever jeg i hvert fald selv, at jeg har svært ved at finde ud af, hvordan fanden skal jeg forholde mig til det. Altså forstået på den måde, at må jeg egentlig spille blind? Ja, det kan jeg jo godt, altså jeg bliver uddannet til det, men burde man ikke spørge en, der i virkeligheden var det? Hvis man skal lave en forestilling, der er queer, så kan man sige, nej, det er ikke en lov, at du skal have queer mennesker med, og for mig er det sådan set fint at hyre hvilken som helst skuespiller. Det må man selv gå op med sig selv. Men hvis målet er, at det skal være queer, så kan man jo ikke gå ud fra, at man kan løse det uden at finde queer repræsentation. Fordi det er jo ikke kun skuespilteknik. Det ved vi jo. Der er jo også det der med, ved jeg overhovedet, hvad det vil sige, og have været i den her situation, eller den her situation. Som mindre, end at det handler specifikt om, at det er vigtigt for os politisk at have repræsenteret de her mennesker. Så er det mere for forestillingens bedste, at vi er jo nødt til det. Og det er ikke for at være politisk woke, det er bare for at sige, hvis I vil have den bedste forestilling, så var I nok nødt til at finde en, der kunne repræsentere det. Jamen, det er jo værket over alt andet. I virkeligheden handler det om værket, fordi det er det, publikum møder, det er det, der kan forandre publikum. Det er værket. Det synes jeg er en super fed pointe. Vi snakker tit om det der med at have rollemodeller eller forbilleder, du ved. Men har du haft det både som indgangsvinkel til det, vi sidder og snakker om nu, i forhold til livet og i forhold til at være en queer person, men også i forhold til Betty Bitch Lab og hvad skal man sige, den vej, du også har taget der. Har du haft nogle forbilleder der, eller har du haft nogle rollemodeller, og tænkt, det her det er en vej, jeg kan gå, eller giver det mening, det jeg spørger om? Jeg har altid været flamboyant, eller det har altid faldt mig let at være flamboyant og have store armbevægelser og emulere kvinder og sådan noget. Jeg synes altid, det var sjovt at lege, at jeg var en kvinde. Jeg synes, det er fantastisk. Verden er altid sådan nogle stærke kvinderoller. Jeg var helt besat af Gitte Stallone fra en helt ung alder. Det var jo sjovt, fordi alle folk, hun var jo meget sådan persona non grata, ikke? Hun opførte sig ikke ordentligt og sådan noget. Men jeg synes jo, hun var fantastisk. Jeg elsker den energi, hun ligesom sendte ud gennem fjernsynet, og Catwoman og sådan nogen. Jeg så altid enormt meget op til den der stærke, feminine energi, hvilket jeg ved mange homoseksuelle mænd gør. Jeg tror, der er et eller andet med, også med den der skurke-mentalitet. Jeg tror, mange LGBT plus personer generelt på et eller andet tidspunkt i deres liv har følt sig som noget andet end alle de andre. Ikke? Så derfor spejler man sig tit efter faktisk sådan lidt skurkeroller, som på trods af, at de ikke er så charmerende, så har de ligesom de har tit været misforstået af samfundet, og de har tit været udenfor og sådan noget. Fordi der var jo ikke nogen i Danmark, da jeg voksede op, som jeg kunne spejle mig i og sige, nå, okay, man kan også som homoseksuel eller flamboyant menneske komme langt, eller være seriøs, eller være dygtig. Det var virkelig ikke noget, der fandtes sådan i 90'erne og også i 0'erne, føler jeg. Du vil blive flot, hva'? Det ved jeg jo ikke. Noget om endnu. Hvis man er et privilegeret menneske, jeg ser mig selv som et privilegeret menneske, i den forstand, at jeg har mange ting, der kører for mig. Jeg er uddannet, jeg har arbejdet, jeg er hvid. Mange ting, som bare lige så stille er med til at gøre, at mit liv har ikke så meget modstand. Og det er jo fantastisk. På den måde er privilegie jo et positivt ord. Men jeg er også opmærksom på, at jo flere af de her privilegier, jeg har, jo mere skal jeg aktivt sætte mig ind i, hvordan vil det være ikke at være så privilegeret. Det er jo let for en person, som lever et forholdsvis smertefrit liv,
og tænke, så var det vist ikke værre, ikke? Pride, altså I har jo, vi har det jo så godt. Er I ikke kommet videre? Og sådan. Man kan bare sige, der er jo bare virkelig en gruppe mennesker stadigvæk, som kæmper for deres bare overlevelse. Inden man råber højt om sine holdninger, synes jeg, det er med lige at sætte sig ind i, om det kunne være, at der var nogle mennesker i den her verden, som har enormt meget brug for støtte, eller har enormt meget brug for, at vi accepterer dem for det, de er, bare for at kunne eksistere. Det handler måske nogle gange lidt mindre om man specifikt forstår den udvikling, der sker, men mere om at have en forståelse for, at der er nogen, der lever et anderledes liv end mig, og der er nogen, der måske har det sværere end mig, og som minimum kan man da bare give dem et thumbs up og sige, yeah, do your thing. Altså, hvis det ikke koster en noget at gøre så umage, what's the fucking problem? Ja, ikke? Ja. Jeg tror, som menneske er det vores største opgave at leve op til vores eget potentiale. Om det så er at være skuespiller, eller OL-deltager, eller bankmand. Så kan jeg bare se folk, der egentlig har lidt mere fokus indad, er oftere venligere og mere tolerante udad. Ikke fordi de nødvendigvis forstår mere, men fordi der er slet ikke overskud til at gå og hade på andre mennesker. Hvis du har travlt med at dygtiggøre dig selv, folk der er fulde af had for det der er anderledes. Ja. Jeg tror ikke kun det kommer af, man taler tit om frygt, ikke? Ja. Jeg tror virkelig også det kommer af, at de mangler noget at give sig til. Altså, de mangler at elske sig selv, de mangler noget i sig selv, som de bare synes er fedt. Så losser man ud af. Ja. Ja. I'm done. Se nu der! Det er flot! Jeg er Det er faktisk blevet virkelig lækkert. Jeg er meget stolt. Nu skal vi gå ned og kigge. Og så på man på ryggen. Når jeg lægger min Betty makeup, altså så er jeg i stand til at gå ud og gøre hvad som helst. Og den erfaring har jeg ligesom bare øvet mig at tage med mig, når jeg ikke har den her sminke på. Hvilket jo er maskearbejde, ikke? Og jeg oplevede jo, at det ligesom var at tage en maske på, men den udløste et eller andet, som jeg synes var enormt performativt. Ja. Og det var ikke mig, men det var mig, eller det gav mig frihed. Ja. Du tager en maske på, som frisætter dig. Gør du alle de her ting med masken, og så tager du masken af, og så kan du gøre det samme, ikke? Ja. Ja, det er præcis det samme. Det er bare ens egen, ikke? Ja, det er det. Ja. Okay, er I klar? Ja. Wow! Hallo. Føler du dig som den smukkeste prinsesse i byen? Kæft, hvor er det vildt, mand. Wow, hold da kæft, mand. Det er vildt. Hun er farlig. Det griner det. Hvor er det godt. Du har også lyst til at være drag. Du giver sådan lidt mafia med stemmen der, ikke? I will give you an offer you can refuse. How would you like to have Chicago socks? I will put your feet in cement and I'll dump you into the ocean. And then I'm gonna pull a gun up your ass and I'm gonna pull the trigger until it goes a click. Det er starten på interviewet der. Det var det der, vi slutter den i hvert fald. Skal vi sige tak for i dag? Tak for i dag. Selv tak. Tak, Anders. Det var en fornøjelse. Du er vildt flot. Tak. Det er vildt. Ja.